Der er et eller andet, der siger et eller andet baggrund altid herhen. Jeg ved ikke, om det er min kaffemaskine, der larmer på den måde. Godmorgen venner, og velkommen til en ny vlog på min kanal. Det er i dag den 2. juli, og klokken er 10:30. Jeg har sommerferie, hvilket er så derfor, jeg absolut næsten ikke har nogen planer den her uge, hvilket er så dejligt og tiltrængt. Jeg kan slet ikke fatte det. Og sådan i morges, da jeg vågnede så sent, så var jeg sådan, ej, nu får jeg ikke noget ud af dagen. Og så er jeg sådan, nej, hvad er det, jeg skulle have ud af dagen? Jeg skal seriøst bare slappe af og hygge mig, og det skal jeg i dag, så det er dejligt. Så nu vil jeg lige lave mig en ismatcha. Så vil jeg lave lidt hjemmelavet granola ind i ovnen. Jeg har den lidt mere tilbage, så vi mangler at få sådan, ja, stocked op på det. Og efter granolaen er færdig, der vil jeg selvfølgelig lige spise lidt morgenmad med det på, så jeg lige kan smage, hvor godt det er blevet. Og ja, så skal jeg bare hygge mig og arbejde lidt, og ja, det var dejligt. Så velkommen til den her vlog. Vi kan jo lige starte med at tænde den her bad boy. Så jeg kan få lidt matcha. Jeg var i Rema i går og købte ind til mysli, så jeg har lidt forskellige nødder her. Nogle mandler, nogle valnødder, noget kokosmel, hasselnødder, tranebær. Og hernede der har jeg havregryn, som jeg altid putter i. Det er sådan en god base at have i. Og chia frø. Også virkelig gode. Og selvfølgelig honning. Hvis du nu ikke kender til, hvordan man laver mysli, så er det virkelig, virkelig den nemmeste opskrift, du kan lave. Og det tager seriøst en kvarter, og det er virkelig nemt. Det smager bare super godt. Du vælger selv alt det, du gerne vil have i den, og så mixer du det hele sammen. Så smelter jeg altid lidt honning. Tilføjer kanel, kardemomme og lidt salt, det kan jeg godt lide, bare lige lidt. Og så smelter jeg honning i en gryde, så det sådan bliver helt sådan lækkert og flydende. Og så blander jeg det sådan sammen med alle ingredienserne, og så på en brædpande ind i ovnen i 15 minutter. Et godt tip er så, imens det er i ovnen, så går jeg lige ind med sådan en ske og lige sådan vender det rundt myslien, så det hele sådan bliver crispy. Og så tager du det ud, lader det køle, og så er det bare done, og det er så lækkert. Så det skal vi altså lave nu. Jeg lige har tændt ovnen, og jeg kan selv ikke huske, hvor mange grader den skal være på, så det googler jeg altså lige. Den her ser 150 grader, det passer nok meget godt. Jeg har taget myslien ud, og den skal lige stå og køle lidt, før jeg kan spise noget morgenmad af det. Den er ret varm stadig. Og den endte med cirka at få sådan 20 minutter i ovnen. Men nu har jeg taget lidt træningstøj på, og jeg vil altså lige hoppe ind på modden i sådan 10-20 minutter, imens den her lige, ja, bliver tør og crispy. Jeg har også lige taget min computer med, og så er jeg lige kan gå på YouTube, fordi det er jo verdens bedste platform, det kan vi ikke komme udenom. Jeg abonnerer på en super fin kvinde, der deler sådan nogle træningsvideoer her på YouTube, som jeg lige kan linke til nede i beskrivelsesboksen. Hun laver sådan 10 minutters videoer, hvor hun sådan danser og ja, ligesom bevæger sig. Det er egentlig faktisk bare det, jeg gerne vil have mere i min hverdag, lidt mere bevægelse. For eksempel har hun lige lavet en, der hedder 10 minutters full body pilates cardio. Den tror jeg, jeg nupper. Hun er rigtig sød. Dejligt, nu er klokken blevet 11:30. Tiden flyver bare afsted, og så vil jeg hoppe i bad på et tidspunkt. I hvert fald bare lige at skylle kroppen, fordi senere der skal jeg nemlig til et spændende møde med min agent op på deres kontor. Så det kan vi lige snakke lidt om, når vi er kommet dertil. Nu skal jeg altså have lidt velfortjent morgenmad. Jeg tror også, min krop kalder lidt på det.
Altså, det er lidt en joke, venner, men Anders har købt 8 af dem her i Rema, fordi de var på tilbud til 10 kroner, så nu har vi sindssygt mange af de her. Jeg har faktisk ikke smagt en før, så det skal jeg lige smagt. Og så har jeg lidt hembær og så granola, der skal ovenpå. Hov. Jeg vil faktisk også lige hælde nogle tranebær op i granolaen. Men jeg føler bare ikke rigtigt, at de skal med i ovnen, fordi jeg ikke har behov for, at de skal blive mere sådan tørre. Bedste snack i verden. Det er bare tranebær. Se lige, hvor fint. Den gav altså også lige lidt farve, så den ikke er så brun. Det er lige gået op for mig. Jeg har sådan en virkelig sød top, der stritter her. Og det er altså mit pandehår, der er ved at vokse ud. Men jeg lagde lige mærke til det på et klip, hvor det nuttede. Så det er sådan en lille... Ej, fjollet. Nå, det har jeg slet ikke tænkt over. Må ikke, det går væk snart, når det lige vokser en centimeter mere. Mit hår vokser sygt som ukrudt, så det skal nok snart gå væk. Venner, jeg har fået hældt lidt skyr op i en skål. Den her skål har jeg faktisk fået min veninde, da hun kom hjem fra Japan, så hun købte den med hjem til mig. Og den er virkelig, virkelig fin, og jeg elsker den. Så cute. Og så tror jeg faktisk lige, at jeg vil lave mig en sådan varm, koffeinfri kop kaffe. Jeg ved godt, jeg fik min matcha i morges, men jeg kunne godt lige drikke et eller andet varmt, imens jeg lige spiste min morgenmad. Det kunne være ret lækkert. Bare sådan en rigtig hygge sommerferie dag, føler jeg, var det dejligt, seriøst. Jeg glæder mig til mange flere af de her dage, hvor der ikke sådan rigtig skal ske noget andet, end jeg bare skal være med mig selv. Hvor luksus har det lov til at være, altså. Det er altså en af fordelene ved at studere, det er, at man har en lang betalt sommerferie, fordi jeg får SU. Altså, jeg elsker det danske system. Det kan jeg ikke komme udenom. Jeg elsker at være studerende. Det kan jeg heller ikke komme udenom. Så, mine damer og herrer. Se lige en omgang luksus morgenmad. Hold nu kæft, hvor er det lækkert. Det glæder jeg mig til at hygge lidt om. Nu ringer kirkeklokkerne. Men klokken er engang 12, måske der er begravelse. Jeg ved ikke, om I kan høre det på kameraet, men det er ret højt. Vi har nemlig lige en kirke hernede, Philipskirken på Amager. Det er vores lokale kirke, jeg vil sige. Jeg har ikke været derinde endnu, men den er ret pæn ud indenfor, eller udad til. Og så en lille kaffe, og så ruller dagen altså bare derudad. Ej, ved I hvad? Vi har sgu kakaopulver nede i vores... Ja, det så jeg lige i vores skab. Det tror jeg faktisk, jeg vil have. Det kunne jeg virkelig godt drikke. Jeg skal ud af døren og hen til min agent og snakke med hende. Og det er heldigvis på Islands Brygge, så jeg skal ikke så langt. Så jeg vil bare lige tage en blæser ud over, fordi det ikke er sådan sindssygt varmt i dag. Og så et par Birkenstocks, måske på ballerinaer faktisk. Og så vil jeg smutte afsted og ind til en lille snak. Og så tænker jeg at forklare jer bagefter, hvad vi sådan har snakket om. Fordi det egentlig ikke er super hemmeligt, så jeg lige så godt lige bare kan italesætte det over for jer, så jeg ved, hvad der foregår i mit liv. Jeg fik arbejdet lidt før på computeren, så det var dejligt. Der kommer en video ud før den her på kanalen, så det var skønt. Hyggeligt. Ja, det var sådan en dejlig dag. Så venner, så har jeg været til møde, og det mest cute er, at mit agent agency har lokaler lige her, og det er altså også i denne her bygning, at jeg mødte Anders for første gang. Og ja, der boede han altså i et halvt års tid, mens vi lærte hinanden at kende, inden han flyttede hjem til mig i min gamle lejlighed. Så det er altså bare minder, der ved noget. Men det var et virkelig kort møde. Det gik super, super godt. Meget bedre end forventet. Det, jeg skulle til møde omkring, det er, at min agent desværre har opsagt sin stilling. Hvilket gjorde, at jeg skulle tage stilling til, om jeg vil blive i det agency, jeg er i, som er AA, eller om jeg ligesom vil opsige med hende, hvis man kan sige det. Det er selvfølgelig ikke noget, de ønskede, at jeg gjorde, men man får bare et tæt bånd og en relation til sin agent, som ligesom står for alle ens mails og kontakter og netværk, og det er hende, jeg ligesom altid har en sms-korrespondance med. Altså seriøst, jeg snakker nærmest mere med hende end Anders nogle gange, og derfor får man jo et forhold til personen. Men jeg har valgt at blive der, på trods af, at kære Sara har opsagt.
Ja, så det er jo bare virkelig sørgeligt, men også super dejligt for mig, fordi jeg er rigtig glad for at blive der. De er super professionelle, og jeg har et virkelig, virkelig godt bånd til dem, der er deroppe. Så jeg fortsætter altså til en anden end Sara. Og jeg er sikker på, at det nok skal gå rigtig godt, og jeg skal bare lige vende mig til det. Så nu der vil jeg altså hoppe på cyklen og cykle hjem, inden det begynder at regne. Vejret er noget værre møg, men jeg har faktisk en regnjakke med, hvis det skulle gå helt galt. Men jeg håber lige, at jeg kan nå hjem i tørvejr. Og så skal jeg altså hjem og have lidt frokost, og så må vi lige se om Anders og så komme hjem, fordi han er også meget spændt på at høre, hvad der sker til møde. Men det gik jo super godt, og vi fik også lige snakket lidt om nogle kommende kunder, jeg kommer til at få, som er virkelig, virkelig spændende. Nu har jeg lidt fået en bagside af alt det sådan administrativt, som altså også ligger i den her del af jobbet, som det jo er, som jeg ikke føler er et job, fordi jeg synes bare elsker det helt ned i maven. Så venner, nu er jeg kommet hjem. Anders, han er lige i gang med at diskutere med sig selv, om han skal træne lidt, inden vi skal se dagens afsnit af Bachelorette. Og jeg har lige lavet mig en hurtig frokost, fordi jeg er møg hammerhjem. Hold da op, skat. Det er lige yoga-måtten, der bliver foldet ud igen i dag. Jeg har lige lavet mig en pesto-mad med kyllingebryst, lidt løg på og lidt mayonnaise. Vi har desværre ikke nogen tomater, fordi jeg vil gerne have tomater på. Så har jeg lige lavet mig et koldt glas vand. Og nu vil Anders lige træne, og så skal vi lige hygge lidt bagefter. Det er faktisk lidt underligt at have sommerferie, når andre ikke har sommerferie. Og med andre mener jeg, dem man bor med, agtigt. Det er sådan lidt skørt. Jeg føler, det er ulovligt og forkert, at jeg er hjemme. Men jeg har fri. Hey. Hvem tror du, hun vælger? Jeg tror stadig, det bliver Daniel og Mads. Tror du? Det føler jeg altså. Der har der bare været helt sikker kemi fra starten af. Godt, skat. Love and light and leaks. Kan vi ikke skrue lidt op, skat? Fuck, de trækker den, hva'? Woo! Jeg vidste, skat. Lille fun fact, jeg er gået på efterskole med Daniel. Ej, hvor vildt. Det skal være dem, skat. Anders hæpper på Mads, jeg hæpper på Daniel. Hej. Thank you. Ved du, hvem de er fra? Ja. Fra Tinder. Tinder? Mm. Fordi vi har fundet kærligheden igennem Tinder. Seriøst? Mm. Nej, fedt. Er det ikke så? Ja, seriøst. Ja, jeg mener det. Har du gjort det? Ja, men igennem sådan en agency. Og Tinder gerne vil takke for dem, der har fundet kærligheden igennem appen. Så tillykke til Asger. Du er helt i chok. Er det cute? Nå, for noget tid siden, så var der sådan et bureau, der skrev til mig ind på Instagram, at de gerne ville hylde dem, der havde fundet kærligheden igennem Tinder. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at Anders og jeg fandt hinanden på Tinder i 2020. Så nu har vi fået sendt røde roser herhjem. Det er virkelig sødt. Og lad os se her, venner, der står i det her brev. Tillykke med kærligheden, står der på. Og så står der, kære Anna, vi er så glade for at se, at du har fundet dit match, kærligheds Tinder i Danmark. Er det ikke sødt? Jeg har fået blomster af Tinder. Så venner, kærligheden findes derude på Tinder. Det er en god kærlig reklame herfra, som er gratis, som jeg ikke har fået penge for. Wow! Wish I was above the center of attention, but I'm not. I wish I didn't have to give in to the pressure, I'm posting pictures, trying to be someone I'm not. It feels just like I'm lying to you. I fake it, stage it, trying to live some perfect life. I know I'm wasting time. Så venner, der er nok lidt larm fra trafikken herude på altanen, men jeg har sat mig herud, og jeg har været i køkkenet og lavet lidt dal til Anders og jeg. Virkelig, virkelig lækkert. Jeg følger altid Stinas opskrift, som er virkelig, virkelig god. Og ja, den er sådan vegetarisk og bare rigtig dejlig. Så jeg har lavet sådan en dobbelt portion, som vi så kan fryse ned og have i fryseren, og så tage op på dage, hvor vi ikke lige kan magte at lave mad. Så det er virkelig lækkert.
Jeg elsker at lave det sådan, ja, som ekstra portioner. Og så topper jeg altid med creme fraise og koriander, og så har jeg lige ristet lidt mandler på panden. Så det skal jeg altså have at spise nu. Anders han er lige inde og tage mad. Men der kommer altså ikke rigtig til at ske så meget andet for i dag, så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil stoppe vloggen og sige tak, fordi du har set med. Hvis du nu har nogle ønsker til content her i løbet af sommerferien, når nu jeg har lidt ekstra tid at gøre godt med, så må du endelig skrive en kommentar, så vil jeg meget gerne lytte og tage det op. Og lige ja, brainstorme lidt på din idé. Jeg ved, der er rigtig mange, der har efterspurgt sådan interiør-haul-agtigt med min nyeste køb, så det tænker jeg lige vil få brygget sammen. Men hvis du har nogle andre videoønsker eller emner, jeg gerne må snakke om, eller et eller andet den stil, så skriv endelig en kommentar. Og så vil jeg egentlig bare slutte af nu. Og så er der altså ikke andet at sige tusind tak, fordi du har set med. Tak for dig. Tonight we